trækker vejret, trækker vejret. Slap af, hvad er du nervøs for? Træk vejret. Luk dine øjne og slap af. Træk vejret. Luk dine øjne og slap af. Træk vejret. Slap med dig, man. Hvad er det for noget? Luk dine øjne, man. Tror du, fucking fed? Du står fucking lukket dine øjne. Slap af. Vær dum, bro. Ja. Kan bare mærke det her, det går galt, man. Ej, hvis det her går galt, ikke? Så er det virkelig synd for dig. Er du med? Er du med os, bare? Ja. Okay. Ja. Tag de der fucking handsker på. Kom nu. Når du går herover, du kigger ikke noget højre venstre. Du går direkte ind i banken. Kom nu, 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 kom nu. Hurtig ind, tøm, fyld, jalla, afsted. Ikke for meget tænke over tingene. Hvor tørs med 10 sekunder, tag den her. Jalla, harre. Jalla, trafik. Tanken fra og placing velfungerende. Og standby. Er vi her rytme? Det kan man da ikke træde af selv. Er ustabil, men ser på, hvad der sker her. Vi har en god sinusrytme. Patienten er stabil. Vi fortsætter. Skal vi se for ham lukket? Kom her. Så tror jeg, jeg vil sige tak for i dag. Tak lige måde. Tak for i dag. Godt arbejde, altså. Vi ses. Helt Stine. Det skal jeg gøre.
Hvor er det hyggeligt, at I kunne komme. Nej, det er tak for det. Tillykke med det. Tak. Tillykke. Ja. Åh ja, tak. Og hvor langt er du? Godt gået, med. Tine, hvor langt er du? Hvor langt er du her? Nu snakker vi lige om mig. Okay. Det her er din skyld. Ja. Jeg er 700. Jeg kunne have en at se på skærmen. Ja. Ej, vil du ikke se det? Jo, kom. Ja, lad os se. Ja, lad os se. Ja, det er lige advaret. Han er... Det er en dreng. Det er en dreng. Ja, og han er sådan en anatomisk freak. Kæmpe penis. Nej, stop. Ikke stop. Det er en navlestræk. Anton, det er en penis. Man kan jo se, hvor sød han er allerede med den lille næse og den lille mund. Det er navlestræk. Jeg er blevet et halv. Det er så fint. Det skal du være. Det skal du være. Ja. Nej, det var det. Jeg siger det bare. Det er så fint. Det er så fint. Det er så fint. Så skal du ikke tage for meget. Jeg bare... For fred? Man kender dig jo i tandlæge. I kundasø? Jeg håber ikke. Du var der med i Karibien her for jamen, du er også ikke sjov med. Det er 2 dage. Okay. Lynhurtigt. Ind og ud, som man siger. Ind og ud. Skal vi blive bedre telefon? Hvordan kan det være? Er det arbejde? Vi har en uge. Det kan være, fordi du har noget tæt på. Er det kage? Nej. Hej, Stine. Hej. Hej. Hvad sagde I hjemme? Jeg prøver at ringe til min bror. Ja, den er sikkert bare på lydløs. Kan du komme ind? Nej, ellers tak. Jeg skal bare lige snakke med om 2 sekunder. Said? Ja. Går du ind til gæsterne, skal jeg? Ja. Godt, Said. Øjeblik. Jeg har prøvet at ringe til dig. Ja. Er du okay? Du tager ikke telefonen. Den er helt galt lige på tiden. Jeg har brug for din hjælp. Tro mig, jeg er helt på skideren, mand. Folk er efter mig alt muligt, mand. Prøv lige at høre efter et øjeblik. Ikke også? Så helt prøv. Yasin, Yasin. Shhh. Yasin. Jeg har gæster. Okay, det er fredag aften. Det har været en lang uge, vi fejrer. Jeg ved godt, du har gæster, mand. Ikke i aften, okay? Skal du bruge penge? Jeg kan ikke forklare dig lige. Nej, det ved jeg godt. Hvad skal du bruge? Hvor meget skal jeg skal låne 100.000, og så lover jeg dig for, så er jeg færdig med alt det her fisk, mand. Sæt, mand. Giv mig en chance. Jeg er helt på skyder. 100. Bare giv mig den der chance. Den ene chance. Bare en chance. Og så lover jeg dig for, at jeg aldrig kommer her og spørger dig om penge igen. Jeg kan ikke give dig... Hvad snakker du om, mand? Jeg svarer på din søns krav. Det sidste gang, jeg kommer her og spørger om penge, mand. Jeg lover dig på. Det er du god. Min søn er ikke født nu. Forstår du det? Du skal... Please, giv mig nu den ene chance, sagde jeg. Jeg er ikke din bror, mand. Jeg er ikke din bror, mand. Bare gå ind. Jeg kommer om lidt. Bare gå ind, skat. Gå ind. Så dejligt, at I kunne komme. Jeg er stolt af dig. Det er jeg. Tror du ikke på mig? Mm.
Så med to. Said, jeg skal lige snakke med dig herude. Nu? Ja, nu. Skal jeg tage servietterne op, ikke? Ja. Jeg er ked af det, Said. Din bror er på vej ind på Traumacenter 1. Hvorfor? Han er kommet slemt til skade. Det ser ikke godt ud, sagde det. Vi kan ikke gøre mere. Gå ud. Jeg siger det selv. Okay. Kom. Der var ikke mere at gøre. Vi har brug for noget mere tid, for jeg kan sagtens bruge noget mere tid, skal vi? Lad os få det overstået. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله إن الجنة حق وإن النار حق وإن البعث حق وإن الساعة آتية لا ريب فيها هدية إلى روح المرحوم المغفور لها الفاتحة عظم الله أجركم Ha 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 ha!
Det er min kone, Stine. Nej, Tor. Stine. Tillykke. Tak. Jeg ved, hvad det bliver. En dreng. Det er godt. Kig forbi. Det var rart at se dig. Synes du skal sige til dine forældre et par timer? Det kan jeg ikke overskue, ikke lige nu. Jeg gør det i morgen. Jeg tror, det er en god idé lige at tage hjem og holde lidt om din mor og snakke med din far lige lidt sammen. Ikke? Ja, okay. Godt. Nej, du skal ikke gå nogen sted. Ja, hvad tror du, jeg vil? Skal jeg ikke sige noget? Prøv at tage et gæt, hvad jeg vil. I'm not gonna be safe. Jeg kondolerer. Jeg hedder Alex. Jeg var Yasins ven. Hans ven. Hvad skete der med ham? Hvis du ved noget, så kan du sige det til mig. Jeg skal forbi politiet i morgen. Tænk dig nok. God ryger. Er det ikke det, I siger? Ja, ja. Vent lidt. Jeg ved, at han arbejdede i rygerklubben ved Lunden. Han arbejdede for en, der hedder Branko. Hvad lavede han der? Hvad tror du? Alex. Sæt. Hej. Jeg vil gerne sige, at det er dybt tragisk, det der er sket. Det er aldrig rart, når en ung menneske går bort før tiden. Yeah. Kan du huske at tage det ind? Har du snakket med nogen om det? En psykolog måske? Ja, nej, det har jeg ikke gjort. Men nej, jeg er lige selv, så tak. Klaus, i virkeligheden vil jeg høre, hvordan det går med efterforskningen. Har I nogen mistænkte? Nej, det har vi desværre ikke. Ikke lige p.t. Nej. Okay.
Jeg var forbi mine forældre i går i Albertslund. Mm. Og dernede ved center på hjørnet, der var der en 30-40 rødder, som hang ud. Jeg fik sådan en fornemmelse af, at de... Har I talt med nogle af dem dernede? Nej, det har vi ikke. Det foregår ikke sådan, at vi skyder med spredhavl. Og vi kan vel ikke mistænke alle folk med mørke huer og brune øjne for al kriminalitet i Albertslund? Nej, selvfølgelig. Det er heller ikke... Nej, men det er det område, I fokuserer på. Altså, vi holder alle muligheder åbent endnu. Vi har fået et tip fra Roskildevej, som vi bliver nødt til at rykke på nu. Og lige har undskyld øjeblik. Ja, selvfølgelig. Det må du undskylde, Sadid. Sadid. Sadid? Ja. Men der er simpelthen så mange navne at holde styr på. Ja, det er fint. Men Sadid, lige så snart, at vi hører noget, så er I de første forlag ved. Ja. Jeg håber, at det har hjulpet lidt. Svendsen, en 72-årig kvinde, vi har i ambulatoriet på Herlev. Hun har den her kroniske dissektion. Hun er velbevaret, godt nok ældre i alder, men altså, hendes lunger fungerer, hendes nyrer fungerer. Spørgsmålet er, om vi skal operere på hende, for vi ved jo ikke, hvornår det her er sket. Hun er en stor risiko for at dø af det. Ej, sagde hun, kæft mand, jeg er fandme ked af at høre det ved din bror her, altså. Er du okay? Ja, ja. Har du fået sådan noget? Ja, jeg solgte det her ned. Jeg solgte tre til den der private fremvisning tidligere. Samme gutto, den spiller fra sig. Største kollektor overhovedet. Han er glad. Hey guys! Woo! Hej! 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 Lang tid siden. Tak, hej! Det er lige det var dig, der ringte rundt, og det er det sidste, jeg kan huske. Anders Seid, I skal lige møde. Seid, kom lige over. Ja. Ronny, det her konge af København. Skal I fandme se, der kan feste. Hej, konge af København. Charmi. Hej, Charmi. Hej, Charmi. Okay, jeg må jo undskylde det gør. Jeg skal lige. Jeg har bare en. En enkelt? Jeg har ikke nogen kontakt. Jeg har mobberpælmer. Okay, helt sikkert. Tak skal jeg. Hvad satan? Hold da varmen der. Hvis kold, skal ikke med ind. Skal ikke med ind, Tate? Du skal ikke stå herude. Du skal ikke stå herude. Det er godt for dig. Kom. Kom nu ind. Undskyld. Sorry. Gå ind til din gæst. Hey. Hvad sker der? Får bare lidt luft. Har en taxa, okay?
بالنسبه يعني الى العراق والحكومه العراقيه ما شيء مهم بالشرق الاوسط اخبار جديده اذا انت ما تهمك اخبار اهلك وناسك كانت تهمني اخبار اهلي وناسي اوكي حكيت ويا الشرطه والشرطه ايش تسوي لك الشرطه ايش تسوي لك شرطة دنماركية شو تريد تسوي لك؟ احنا اساسا مجتمعنا واحد يدير باله لا تدير وجهك من عندي من احكي وياك، انت كان من البدايه احتضنت اخوك. كان هذا الشيء ما صار، لو نسيت نفسك احنا منو؟ نسيت شنو؟ نسيت احنا منو يعني؟ احنا منو احنا؟ احنا عراقيين. يعني هسه انت نسيت؟ معقوله نسيت بانه احنا اصلنا عراقيين يا حيوان؟ العراق؟ هاي العراق باوع. لو هاي العراق عايف عقلك بالعراق وابنك بالشوارع يا عراق 30 سنة صار لك بأوروبا بالدنمارك عايش قاعد على هالصوفة بالدنمارك ببوه هي 30 سنة صار لك قاعد على هالصوفة قوم من الصوفة قوم روح اشتغل قوم غايش طعمة ارحموني بقى يوم واحد اهدوا شوية والله يا قلبي وقعني ما بقتش قادرة استحمل كلها من جوا راسك انت السبب وانا مالي انا كلها بسببك كلها بسببك انت يصير كلها بسببك وانا مالي انا تعال عايزك ليه جبتيها؟ لا هيك في اوضة اخوك. ليش ما اعطيتي للشرطة؟ اديني الشرطة زي ولو افتكروا انه بتاع ابوك ودى ابوك في داهية كمان احنا ناقصين يعرف هذا يعرف؟ لا طبعا ما يعرفش لا Jeg kan fortælle så meget, at vi ved, at din bror var involveret i noget organiseret kriminalitet. Og hvem der har dræbt ham, er ligefrem ikke noget, man går og snakker om i det miljø. Okay. Og boligblokken kommer fra, ikke nogen, der er kendt for at tale med politiet. Nej, det er svært. Så det vil sige, at du er på bar bund. Er det det, der er problemet? Ja, vi er midt i en proces. Og det er et politiarbejde, som jeg ikke kan involvere dig i. Nej, men det vil sige, at du har et fingeraftryk. Du har et DNA-spor. Ja, du har en teori, du er i gang med at efterforske. Ja? Jeg prøver mig ikke om den til at tone. Det skal jeg da beklage. Ja, og jeg beklager også tabet af din bror. Og det gør jeg virkelig. Men han var altså en del af et miljø, som ikke var Guds bedste børn. Det håber jeg, du er klar over. Hvad betyder det? Det var ikke Guds bedste... Okay, så det vil sige, at du prioriterer ikke drabet på en 20-årig dreng? Det er der, jeg sagde. Han er ikke en 20-årig dreng. Han er en 20-årig mand. Hvad er det? Lad mig vise dig noget, du. Hvad er det her? Normalt vi ikke gør det her. Det har du vist brug for at se. Hvornår fanden lærer I at forstyrre børns børn, så I ender som kriminelle alle sammen? Han var en 20-årig mand, og han var bundkriminel. Han kunne ikke overholde loven. Og næste gang, at du kommer herind og fortæller mig, hvordan jeg skal gøre mit arbejde, så foreslår du booker en tid hos min sekretær. Er vi enige om det? Hvad laver du her? Hej. Er det hernede, I har jeres klub? Branko, kan jeg tale med ham?
tæt på dør. Jeg ringer til dig. Velkommen til. Sæt dig ned. Nej, tak. Jeg dør ikke. Sæt dig ned, siger til dig, mand. Du render rundt og snakker. Hvad er det, du vil snakke om? Om Yasin. Kender ikke nogen Yasin? Kender ikke nogen Yasin. Kender ikke nogen Yasin? Jeg ved, Yasin, han kom hernede. Jeg er Yasins storebror. Giv ham din cola, for han ser tørst ud. Nej, tak. Tænd to. Min bror er død. Tænd to, siger til dig. Det er dig, der er Branko. Ja. Jeg ved, jeg har sin arbejde for dig. Jeg er ligeglad, hvad I laver hernede. Og jeg vil bare... Vi laver ikke en skid. Nej, okay. Så du giver mig noget. Okay, Branko. Min lillebror, han er død. Prøv lige at holde din kæft. Jeg vil bare vide, hvad der er sket med din kæft. Ham. Det er det. Kig på mig. Kig på mig, mand. Kig på mig, mand. Det er en fucking hyggeklub, mand. Åbn munden, mand. Jeg kender ikke dig, jeg kender ikke din bror. Og jeg har sagt det til dig mange gange nu. Så jeg vil fucking vise dig her igen. Jeg håber, du har lært om respekt. Få ham væk, mand. Få ham væk. T-shirt på. Han var på hospitalerne. Ja. Så du må godt lige vente mig, når du tager ind. Det har vi aftalt. Ja, undskyld, det gik lidt stærkt. Jeg skal tage lidt fri. Det kan jeg ikke, skat. Altså, jeg beder dig ikke om at tage overlov bare en uge, eller? Hold op, det ved du, det kan jeg ikke. Se, du er jo ikke okay. Hvordan er det, du ser ud?
Altså... Ses. Jeg snakkede med nogle af Yasins venner i går. Eller nogen, han arbejdede med, eller solgt hash, eller hvad de lavede. Okay, og hvad? De sagde, fuck dig. Fuck din mor. Fuck, fuck, fuck. Altså, de siger jo ikke så meget. Gjorde de noget? Nej. Nej? Nej. Jeg kunne genkende dem, Stine, fra dengang. De var små og løb rundt ned i gården. Jeg ved, de har noget med det at gøre. Og hvis ikke, så ved de i hvert fald... Det der, den der slags, tager politiet sig af, okay? Se det. Ja. Ja. Stopper der. Har du fået skrevet obduktionsrapporten? Jo, den er ikke færdig. Nej, men du må have skrevet noget. Det har jeg også, men når den er færdig, så er den direkte til politiet. Jeg vil gerne læse den. Det ved jeg godt. Men der er søgt ting, man skal skåne sig selv for. Anders, jeg får fat i den, uanset hvad. Det går da også godt. Drengene skal op og vinde bælter, forstår du? Normalt. Tror du, vi skal bare træne her hele livet for sjov? Normalt, bro, man. Jeg er også helt rundt på gulvet. Jeg sagde til, at jeg havde de der fire arabiske piger. Ja. Tog dem med derop. Normalt, de ville ikke lave noget. De var helt tør. Jeg købte lige fire flasker Grey Goose. Gik derop. Lige så snart de har buzzet det der tre glas. Ja. De begyndte at danse. Ja. De blev fuld, brødder. Jeg siger, at beduinerfest. Kun det der. Sæt dig fucking ned, mand. Sæt dig ned. Hvor er du hen? Jeg har været på Sunday. Fucking abekat. Tom! Hvad skal vi lige have, ikke? Kom nu bare. Lars?
Prøv at se. Ah, det er løgn. Gamle kriger. Er du også stadig? Er I blevet gift? Okay. Det er kraftedeme godt at se dig. Hvad med din mor? Ja, det er som det er, ikke? Og din far, han får du da en god lang... lang slud med. Ja. Ja, det kan du da. Det er flot, ikke? Det er ikke den samme. Den samme? Jeg vil gerne træne igen. Hvorfor? Jeg har taget dem på siden. Og de gør ikke noget. Sæt. De kan ikke, eller de vil ikke. Jeg ved det ikke. Sæt. Men den, der bare det Yasin, de regner rundt derude. Det kan jeg ikke. Sæt. Det kan jeg ikke. Du er helt væk. Jeg er nødt til at finde ud af, hvem der gjorde det. Du er helt væk, sagde du. De der gangsterdreng, de regner rundt og... De udnytter små børn. Ja. De får dem til at gøre alt det beskidte arbejde, ja. Og så kulde de dem ud. Ja. Eller tæver dem ihjel, som de gjorde med Yasin. Ja. Men det kan du ikke gøre noget af. Du er en læge. Sæt. Du er en læge. Banderne, det er ikke det samme som i gamle dage. Det er det samme lort. Sat, det er det helt andet gang nu. Det er det samme lort. En kniv for 10 år siden, det er en AK-47 nu. De tævede Yasin i hjel. Mm. Er det okay? Er det okay med dig? Alle kan blive gangster, Torben. Det er nogle små pusserdrenge. Kom så, igen. Igen. Kom igen, fokuser. Kom nu. For satan. Fire. Kom nu, Shade. Gå nu op. Bam, fire, kom. Kom så, op. Ud ordentligt. Jeg blev også træet. Jeg stoppede. Hvordan er det? Jeg træner faktisk både, da jeg skrev. Men jeg ved ikke, om det er så mange motivationer til. Fortæl med mig. Jeg har da aftalt det. Kom nu, du har allerede røget jo. Hey. Så kan du hjælpe mig med at holde tempo. Kom.
Jeg vil holde sengen lidt. Jeg tager lige lidt mere. Der er lige noget mere. Når vi er færdig, så er det lige. Hold nu lige sengen. Kom nu. Giv mig lige min hætte. Har du kæreste? Ja. Jeg har en 3-4 dage, må jeg se. 3-4 dage? Ja. Okay. Jeg ved ikke, jeg har aldrig rigtig kunne finde ud af at have kæreste. Så jeg ser bare nogle en gang imellem. Du har en kæreste? Jeg har en kone. Jeg kan sgu ikke klare mere end en. Det er helt sikkert. Det er rigeligt. Så I deler lejlighed og bil og hund? Lejlighed og hund og Vorse og Volvo. Skal du ikke have det? Nej. Bare bliv af, mand. Hold nu fast. Fuck det der, mand. Kom nu, hold nu fast. Fuck det der, jeg gider ikke. Hvorfor skal stå og sparke det sådan der? Tag dig, kom, hold. Så kom. Er du klar? Ja, jeg er klar. Jeg er klar, nu er jeg klar. Du kan bare stå ned i benene. Okay. Stå ned i benene, så kan jeg skubbe til dig. Okay. Jeg kan også bruge hele kroppen. Ja. Er du klar? Ja, jeg har den nu. Mur. Ja. Du kan bare gøre det hårdt. Hårdt? Jeg kan det ikke. Det er godt. Sulten? Ja, hvis du giver, vil jeg gerne. Jeg giver. Kom, lad os få noget mad. Det er 3-4 forskellige, ikke? Og så ringer jeg dem ind. Altså samtidig, må du? Ja. Nej, ikke samtidig. Jeg har gjort det endnu. Men det vil jeg gerne på et tidspunkt. Men så på enkelte dag, for eksempel mandag, så er det Sofie. Ja. Tirsdag, så er det... hvad er det, hun hedder? Men så... Hvad så, hvis du ikke kan huske, hvad hun hedder? No, no. Ja, men det ved jeg. Jeg har det på telefonen, jo. Så kommer de, og så hygger vi, og så tager de et smule den næste dag. Råder de lidt op og laver lidt mad og alt sådan noget. Det er meget søde. Hvorhen? Kom. Elevatoren er her. Skal vi ikke se trapperne? Jeg vil bare gerne lige se det hele. Tag trappen? Ja. Du bor jo også der. Ja, men så får vi en tur ud af det. Jeg vil gerne se det hele. Jeg vil gerne, altså det ser på vildt ud, det her. Kan man så godt åbne taget, eller den hele tiden lukket? Det tror jeg ikke. Det sidste gang, ikke? Det sidste sol. Det er dig, der vil have trappen. Ja, ja. Ikke hårdt, men det er det sidste. Wow. Hej. Hej, skat. Vi har gæster. Det er Alex. Det er Stine, min kone. Hej. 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 Alex. Stine, hej. Hej, skat. Hej. Hvor ved jeg ringe? Prøv at tjekke udsigten, dog. Hvad? Det er en af Jassins venner. Jeg så ham til begravelsen, og så er jeg stødt ind i ham et par gange siden. Du kan... Lad være med at sige noget til hende, når vi har været ude hos Torben på værkstedet. Der er en fax, der kom i. Tak. Selv tak. Jeg skulle have døbt ned i vejret. Hvad lavede I det her? Det er rispapir med noget ris. Det er flot sted, vi har. Tak. Kan man godt putte salg på? Du kan putte lige det, du er på. Og hvad med dig? Går du i skole, eller arbejder du? Nej, faktisk ikke. Ingen dine? Nej. Jeg spiller computer. Hvad? PlayStation, eller? Nej, stationær PC. Og så computer. Hvad for noget spil? Er det sådan noget poker, eller? Det
Det er faktisk, det er sådan et strategispil, der hedder Battle of Middle-earth. Det er sådan, så bygger du din egen by, det er online, så bygger du din egen by, og så angriber du modparten. Og så kan du ligesom komme op i levels og få flere ting. Okay. Ja. Og har du gennemført det, eller vundet, eller? Man vinder aldrig rigtigt, fordi det fortsætter hele tiden. Okay. Du har sådan en avatar, som du bliver ved med at bygge på. Min avatar for eksempel, det er sådan en ork for Urukai. En Unukai ork? Urukai. Urukai. Ork. Ork. Ja. Han er løsredet sig for Isengard hos Saruman, og så bygger han ligesom sin egen. Nå, ligesom det er Ringenes Herre, selvfølgelig. Det er nemlig Ringenes Herre. Men det er bare ikke en historie, du kender, fordi det hedder War in the North. Så det, sådan, det eksisterer kun i computerspil, og det eksisterer ikke i filmen. Eller i bøgerne. Eller i bøgerne. Så det bruger jeg meget tid på. Ellers tak. Du prøver det smag. Den er god. Man bliver ikke fuld af sådan en glas, vel? Ej, det var sagtens stort glas. Det er helt professionel ud. Det vi har set den i film. De gør det helt til det film. Jeg har altid ønsket mig at gøre det. Det smager faktisk ret godt. Mm. Der er Yasin, I var gode venner. Så vi plejer at spille sammen. Og træne sammen også. Der er en af for gården, siger Sebi, han har haft noget med det at gøre. Han er bankosboss, og han styrer lånen. Men jeg forstår det ikke. Det var et eller andet, der går galt. Hvor kan jeg finde ham, Sebi? Han holder et stævne i overmorgen. Der skal vi hen. Det kommer til at være alle mulige fucked up typer, jeg har ikke lyst til at være der. Det kan vi godt. Jeg vil gerne se ham. Hvad lavede du, mand? Du ved, jeg får meget fucking hash, mand. Jeg spiser ikke noget mad, eller hvad? Fuck, sker der for dig, mand? Det sker ikke så meget. Hvordan kommer du ned i klub? Fordi jeg er i gang med at løbe efter arbejde, der. Hey! Hey! Kom du skændt, jo! Hey! Sygt, mand. Det er også fucking lagt meget, mand. Hvad er det for noget arbejde, du har med? Skal du arbejde i Fakta eller Netto? Kom ned i klub. Nej, sæt det sammen. Slap nu af. Slap nu af. Hallo? Spis noget mad. Oh, my God.
hans numse. Den? Ja. Du skal faktisk trykke lidt hårdere der. Mm-hmm. Okay. Det, jeg synes, vi gør, det er, at vi får en ny tid til dig om 10 dage. Og hvis han ikke har fået vendt sig der, så vender vi ham. Og det, hvordan, synes, hvordan vender I ham? Så gør vi det, at vi går ind og ligesom skubber på. Hej. Hej. Hej, undskyld. Hej. Alisa. Ulla. Ulla, ja. Undskyld. Jamen, det er det, som jeg siger til Stine, at han har ikke fået vendt sig endnu. Okay. Jeg synes, I skal have en ny tid til om 10 dage. Det passer lige inden termin, og se, om man ikke har fået vendt sig. Ja, ja. Simpelthen. Og hvad hvis I ikke kan vende ham? Så synes jeg, at vi skal tale om et planlagt kejsersnit. Simpelthen. Ja, altså, der er jo lagt til, det kan være, han vender sig om. Skal jeg lade Ulla tage den her? Nu går du hjem, og så har I en ny tid om 10 dage, og så ser vi, om han ikke har fået vendt sig. Er der ikke noget, jeg kan gøre for at få ham til at vende sig? Eller? Altså... Ingenting. Du skal bare nyde at være gravid. Undskyld, skat. Skat, jeg gider ikke at stå og skændes lige her, okay? Hold op, skat. Undskyld, okay? Undskyld. Undskyld hvad? Undskyld, jeg kom for sent. Undskyld. Ikke? Flot. Prøv at høre. Jeg prøver på at være i overskud. Jeg prøver på at have en forståelse for, at du er i en svær situation lige nu. Men jeg har brug for dig også, okay? Det er ikke okay, at du kommer for sent. Nej, det er ikke okay. Det er bare lidt hektisk på arbejde lige nu, ikke også? Det... Mm. Så du smiler på den der måde. Det gør det, fordi jeg ikke må. Det ved du godt. Det ved du godt. Jeg er jo fuld af anger indeni. Undskyld. Skal vi til at spise i weekend? Skal vi gøre det? En bøf? En bøf til min bøf? Det gjorde ikke ondt. Hvad er det for en vest, du har på? Jeg er nødt til at tage tilbage. Ja. Ja. Hey. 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 Jeg har åbnet telefonen. Tak, Vera. Der er ikke sket noget. Der er ikke sket noget. Hvad laver du? Det er det her, der kan ske på gaden. Hold kæft, hold kæft. Træk vejret. Hvad hvis den var gået igennem? Den er ikke gået igennem. Du skal kunne tage et skud, uden at blive hysterisk. Rejst op. Lad være med at pege på mig, Tom. Du er hysterisk. Jeg er ikke hysterisk. Du er hysterisk. Lad være med at pege den der.
Hør, hvad fuck sker der? Tjukkere! Hvad er det, hvad der sker? Prøv at se, Mjørn. Vi tager den med grønne bønner og chili fries og bernæs. Bønner, chili fries og bernæs. Lækkert. Noget at drikke til bøffen? Må du have et glas rødvin? Nej. Ikke et glas? Nej. Jeg tager et glas rødvin. Et glas rødvin. Har I nogen præference til stil? Hvad skal jeg have? Jeg ville sige, at det skulle være en Pinot Noir. Pinot Noir vil blive rigtig godt til kåben. Lækkert vand. Ja. Det er det, vi gør så. Tak. Jeg kan tage et lille... Nej, jeg spurgte, om du vil have et glas. Jeg har spurgt, om du vil have et glas. Jeg vil ikke have et glas. Vi tager bare en lille tår. Du tager en gravid tår, og så er der ikke noget tilbage. Hvad mener du? Det. Har vi noget? Åh, oh, en drenge! Så var det? Så glad. Skål for den sidste uge. Jeg skal være lyst til mad, drik, penge bliver aldrig færdig. Du klapper ligesom det er et cirkus. Tror du, at jeg har brug for, at du skal klappe af mig, eller hvad? Ja. Kan vi ikke få to af de sædvanlige flot? Selvfølgelig kan vi det, selvfølgelig. Jeg ændrer med det samme. Når I så når blande vej? Ja, selvfølgelig. Du har tænkt, at efter du er født, og der er kommet lidt ro på, at vi kunne tage ud og rejse lidt. Tage ud og rejse lidt? Hvor kommer den idé fra? Min kone. Foreslog, at jeg skulle holde lidt fri. Det er som en meget klog kone. Hun er sindssygt klog, altså. Hvor er det? Hvor Es bedre que no. No, que no, sabes. Jeg kunne tage til Japan. Til Japan? Hvorfor Japan? Jeg har aldrig været i Japan. Så blev det der bare med en skrivende bæffe. 300 lapper, min ven. Må jeg sige? Godt lide det. Audemars Morris. Ja, godt gå, mand. Sindssygt. Eller vi kunne tage til Berlin, så kan vi bare køre derned, eller flyve derned. Vi har da haft nogle gode tider i Berlin. Eller Paris. Ej, Berlin. Jeg savner egentlig vores lejlighed i Berlin. Keder ikke, vi solgte den. Hvad tænker du? Savner du Berlin? Hey. Hvad skal du skal? Jeg skal bare ud og tisse. Det kan være, du gider at være en del af den her samtale, når jeg kommer tilbage. Hvis du vil prøve lidt mad, eller? Hvad er din fucking svans? Hvor bliver du ved med at glo over på mig? Kan du ikke nå din fucking klam bæf, eller hvad? Din fucking malplaceret ab, man. Hvad er det, du sidder og spiller fint for? Kan du ikke tåle, at der er en her, for en af dine slags, der sidder her og spiser mad, eller hvad?
En af min slags. Det er faktisk okay, de her bønder. Jeg må fortælle en ting. Lad mig tro, at du har noget for det. Du kommer her en gang om fucking måneden. Og bruger fucking 1600 kroner. Hvem er du? Jeg kommer her hver anden dag. Ham der tjeneren derovre, du kan se det, ikke? Det er min lille slave. Jeg sørger for tingene kører rundt. Du har glemt, hvor du kommer fra. Jeg kan godt huske dig. Jeg sørger for derfor. Du kom fra, der kører du rundt. Dem, der ikke er mine brødre, dem bærer dig som brødre. Dem, som ikke har nogen brødre, de fik en bror. Dem, der ikke har en dør, jeg gav dem en dør. Dem, der ikke har et lys, jeg gav dem et lys. Okay. Jeg åbner klub til dem. Jeg har sponsoreret deres fodboldklub. Jeg sørger for, at de kan betale det små husleje, hvis de kan betale det. Hvad gør du? Hvordan siger du besøg din mor? Hvornår har du sidst været med i kvarteret og gør noget for en eller anden, der kom fra, hvor du kom fra? Og da hvad? Jeg vil skide på dig, din hvide verden. Nå med? I det mindste, jeg bor, hvor jeg kommer fra. Jeg er, hvor jeg kommer fra. Og jeg står for, hvor jeg kommer fra. Du kan ikke være der for din egen bror, mand. Hej. Jeg må undskylde, jeg lige tog din plads. Jeg har aldrig hilset på dig. Hej. Hej. Simeon. Stine. Det er godt at se, at I er med at stifte en familie. Det er virkelig flot. Hvor langt er du henne? 8 måneder. Tillykke med det, man. Det er fucking godt klaret med, bro. Jeg ser en flaske champagne. Tillykke med det. Jeg må tage det med Jassens venner.
med din luder, mand! Åh, I kan donere med lidt information, eller om jeg har trodset nogen af jer, så må I sige det til mig nu. Der er ikke sket noget, da. Tak, hvad er min fucking bil, mand? Jamen, hvordan er det, du kommer herover, bror? Hvor føler du dig truffet, eller? Hvad mener du, du kommer sådan her, kommer fuld pakket over til os, som om det var en af os, der har blaffet eller andet? Hvad sker der, bror, mand? Hvad hedder forholdsregler, bror? Hvad skal jeg gøre, mand? Folk kommer lige på snigende op på min bil og prøver at blaffe mig. Hvad skal jeg sige til dig, mand? Ja, hvis du ikke føler dig det der, så lad være med at tænke over det. Hvis du ved noget, så siger du det bare. Jeg kommer her og spørger, om jeg siger det. Hvad er det, I føler truffet for? Er du syg eller hvad? Hvis jeg lå i din fucking kiste nu, så er jeg været syg, ja. Tror du, det er noget, eller hvad, mand? Forstår du? Tror du, det er noget, eller hvad, mand? Så er du syg, eller hvad, mand? Hvad er det, du føler dig truffet, jeg? Løb, løb. Omgang. Hvad er det, mand? Find ham! Hvad sker der, mand? Jeg er helt gæld! Hallo, find ham, der lille luder, mand! Fucking kniver! I se, hvad jeg har gør med? I se? Så spørg mig bagefter, hvorfor jeg er så psykisk syg. Altså, vi har lavet en ekko på ham. Jeg tror, der er tale om en insufficiens på mitralklappen, så... Okay. Skal vi tilkalde en på anæstesi? Se? Ja, gør det. Han skal opereres. Hvem har jeg som assistent? Er det dig? Ja, det er mig. Hvad skal vi gøre? Ja. Har du talt med forældrene? Ja. Har du talt med forældrene? Hej. Hej. Kanalt. Hej. Jeres søn har fået et hårdt slag på sin ribben, som nu trykker ind på højre side af hans hjerte. Det vil sige et af de kammer, som sidder foran på hjertet. Så det er en kompliceret operation. Sjæt, det er blevet noget galt? Nej. Nå, det er mye, at du ikke har taget det. Jeg vil tænke, at du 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 vil tænke. Ja, shukran. Ja, shukran. Okay. Kan vi køre til begge? Saks, Ulla. Tak. Pincethånd, sakshånd. Hvad er det her? Hvad er det her? Saksehånd. Hvor længe er det, du har været?
okay. Okay, okay, jeg kommer forbi. Okay. Hvad så din Adam? Hvad sagde du? Jeg sagde, hvad så din Adam? Hey, hey! Hvad er han laver? Hvad så? Hvad så? Hvad skal du med den her? Se! Hvad? Kig på mig. Se! Kig på mig. Skal du skrive? Gå, lad ham gå, Søs. Lad ham gå. Lad ham gå. Lad ham gå. Hvad? Hvad er det gang? De hvad? De fucking små børn, Søs. De hvad? Jeg skal op til mine forældre. Du skal ikke hjem til dine forældre. De ved, hvem du er. Jeg skal gøre til mine forældre. Du skal løbe! Nu! Løb, sagde jeg! Kom nu! Kom nu! Jeg kan godt høre dig. Hej, skat. Hvorfor læste du den på den her måde? Hvad siger du? Hvorfor læste du den på den her måde? Fordi du sover, og jeg ikke vil vække dig. Tror du, jeg er idiot? Nej, skat. Det tror jeg ikke, du er. Se, hvad du har at lave. Jeg har været på arbejde, ikke også? Du har ikke været på arbejde. Hvor er det, du er henne om natten? Jeg er sin død. Stine, forstår du det? Det tog min bror fra mig. Ja. Det er ikke din skyld. Hvad der skete med Jassen er ikke din skyld. Det forstår du godt, ikke? Please fortæl mig, du ikke er blandet ind i det der sæl. Please, fortæl mig, du ikke er... Så politiet tager sig... Politiet tager sig... Hvad snakker om politiet hele tiden? Var du ikke langt vej med det? Sahid, vi skal have et barn. Jeg har brug for dig. Jeg har brug for, at du er her og ikke... Sahid, du skal ikke tage din telefon lige nu. Alex. Hey! Sahid! Du skal ikke... Jeg kan ikke høre dig. Så ikke, hvis du går nu. Så er det senest. Nej, det... Alex? Hallo? Efter hvad jeg siger. Jeg har en hårdt kvæstet, akut, livstruet patient. Luftvejen er sikret, han trækker vejret selv. Han har et oplagt åbent kraniebrud og angiveligt multiple skader. Jeg skal bruge en akut lægebil og en primær ambulance. Adressen er Kanalens Torv 8, 3. til venstre. 26.20 var slut. Er det forstået? Godt. Hvem var det?
Simon. Simon. Alex, fortalte du mig om mig? Hey. Hey. Lægger du ind med en forlæg til en 208? Det ved jeg, gør. Vi er ind. Sæt ham op, mand. Jo, tag lige telefonen op. Thank you.
Hvad siger han? Hvad siger han? Hvor er Simeon? Jeg vil ikke til Branko. Branko, han er ikke derude under hende. Jeg så svært ved det ikke så. Moment, der er noget at fejre, der skal bruges i en månedsløb. Ikke så meget, lige var inde og få noget mad. Ja, så. Jeg ringer tilbage, Sæt dig ind i bilen, Sæt dig ind i bilen. Slap af. Det er fucking smart. Slap af. Du har bare indlyd. Så kom. Okay. Ja, hvor skal vi hen? Må du fortælle mig, hvor vi skal hen, jo? Jeg skal også se Simeon. Hvor fuck er Simeon? Gør også Simeon. Er du lige en GPS eller hvad? Så fortæl mig vejen over til Simeon. Gør også Simeon, hvad siger jeg? Jeg kender ikke nogen Simeon. Du kender ikke nogen Simeon? Nej, jeg kender ikke. Hallo! Slap af, mand. Jeg fucking kører her. Har du flere spørgsmål? Nej. Gør det over til Simeon nu. Vi finder ud af. Slap helt af. Du kan aldrig røve noget. Du har ikke noget at komme hjem til. Er ikke nogen lille kone, ikke nogen børn, der venter på os? Hold din kæft. Jeg har 2 børn på. Og det regner med at komme i aften, ikke? Så prøv at slappe lidt af. Okay? Du er fornuftig, men jeg ved, vi kan snakke om det her. Forstår du? Godt være, at du har 2 børn, ikke? Det gør ikke dig til en far. Du er bare en bums, der fucker deres liv op. Forstår du det? Ja? Så hold din kæft. Det siger du, hva'? Du kører over til Simeon.
Hvor kom hjem til mig, din lille rotte, mand? Din beskidte lille rotte, tager du ind i mit hjem? Rejs dig op. Rejs dig op, siger jeg til dig. Rejs dig op, siger jeg til dig, mand. Din lille rotte, mand. Rejs dig op.
har ikke noget med det at gøre. Jeg har ikke noget med det at gøre. Jeg er på vej ind til hospitalet. Jeg har en dreng. Han har et skudsår i maven. Han har mistet en masse blod. 5 minutter med mig udenfor. Tag fat i ham. Jeg har stoppet blødning. Sæt. Stine, hun er født. Hun ligger derinde. Sæt. Gå til den der vej. Prøv at høre, gå ned i tunnelen. Okay, her tager mit kort. Sæt. Det er politiet. Hænder nu til siden og kom stille og roligt frem. Sæt! Tag dine hænder ud til siden. Hænder nu til siden. Læg den ned på maven. Håndfladerne op.
rolig. Tag det så roligt. Tag ham.